Så er det blevet den tid på ugen igen, mine damer og herrer, hvor vi skal ind og have åbnet nogle gode gamle Food Champions Rewards. Den her gang så er der altså en venlig sjæl ved navn Mathias, der skrev til mig på Twitter, om jeg havde lyst til at åbne hans rewards. Selvfølgelig har jeg lyst til det igen. Jeg tager gerne imod det, så længe det bare er i hvert fald Elite 3, og så op efter, så har jeg ind imod at åbne det på kanalen, selvfølgelig hvis der er... Hvis det lige passer ind. Det gør det den her uheldigvis. Så ja, igen, det er altså nogle Elite 1 rewards den her gang. Det vil sige, at der er hele to af de her inform pakker, og selvfølgelig også en masse andet lækker, der skal ind og åbnes. Så ja, lad os ikke spille mere tid. Lad os bare hoppe direkte ind til pakkerne. Som I kan se, så er vi inde på Mathias' klub her, og han har sit hold her, som jeg selvfølgelig som altid lige viser frem, bare lige for en god ordens skyld. Vi kan se her, det er ikke for sjovt, det hold der. Altså, det, lad os bare lige hurtigt vær enig om det. Tastikken på kassen er altså Mendy i sit footmask card på venstre bakken sammen med selvfølgelig Varane. Måske, hvis vi pakker en inform Varane nu, vil gå perfekt ind på det hold der. Rio Ferdinand selvfølgelig, og så altså Nelson Semedo har kørt stadig Sissoko 81. Altså, han er bare stadig et base selv på det her tidspunkt i FIFA. Har Messi, han har Sola. My man, my fucking man. Og så har vi, han har Vieira, Cruyff, og så selvfølgelig ingen ringer end bestet Ronaldo oppe foran. Så det er jo et, også Kevin De Bruyne rød på bænken, så det er et ret vanvittigt hold. Lad os bare komme i gang med at få dem nogle packs her. Vi starter ud med først og fremmest Division Rivals Rewards, hvor han har fået, mener han skrev, der var rang 3 i Division 1, så og det er rimelig decent, og specielt når han så siger, vi må tage dem, der er, hvor der er flest pakker i, basically. Dem, der er untradeable. Det er altså 52k packs og 235k packs. Det er altså ikke for sjov. Vi kan se, at der er et okay stærkt Team of the Week i den her uge her. Der er City på kassen selvfølgelig. Der er en Varane. Lækkert. Vil være lækkert at få ham i hvert fald. Der er en Pepe. Madison måske. Og en Gomez også. Det vil du føre vel også. Altså igen, det er sådan low-rated call, så det er jo ikke sådan, at det vil være noget, der vil være helt vildt ekstremt, men det vil da være lækkert at få alligevel. Jack Grealish er der også. Der er selvfølgelig også near-fish-rated hero Immobile der foran, og selvfølgelig også Gabriel Jesus. Og på bænken er der ikke rigtig noget specielt, så det er jo sådan, det er nogle okay spillere, men vi har haft en del bedre Team of the Week i den her uge her. Noget, der dog også er ude, det er altså Team of the Year, som vi kan se her. Lige nu så tror jeg, det er de her fire eller fem, vi kan se her. Det er Alisson, Trent, Van Dijk, De Ligt og Robertson. Det er i hvert fald dem, der er ude på det her tidspunkt, jeg optager videoen. Jeg ved godt, at når videoen kommer ud, så er der, jeg ved ikke, om der så måske er det fulde hold ude. Jeg har ikke lige helt styr på det faktisk, men det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Det er bare lige for at vise jer, hvad det er, vi kan pakke i dag. Bare så, ja, at hvis I tror, at hele holdet er ude, mens I sidder og ser videoen, så er I klar over, at det er det ikke. Yes, nok snak. Lad os komme ind i det første pakke her. Mega pakke med 30 kort i igen. 35k pack, kan man også kalde det. Og sikke en fed, en fed animation, der var der. Ikke noget specielt i pakken, dog så rigtig fedt ud med det der Team Stier, de der flag, der var så ordentligt købet. At der så ikke er noget som helst godt i pakken overhovedet. Lad os bare lige mixe det en lille smule op. Vi tager altså 50k pakken her, bare så det bliver sådan lidt spændende, i stedet for at det bare bliver alle de dårlige pakker først. Det er lidt svært at se for mig, om det er en walkout, bare lige sådan til at starte med. Det er desværre ikke en walkout, der kan jeg se, det er kun et board. Det er sådan set ligegyldigt, det gider ikke at sidde og spille tid på at sidde og se. Måske kan det stadig være noget sådan, okay, decent, ja, hey, okay, fair nok, altså to informs inden her, ja, en Champions League kort også, altså, igen, ja, det er jo ikke lige frem, fordi det er noget specielt, men hey, det ser lidt cool ud. Hopper vi ind i den næste pakke, vi har her, inden vi selvfølgelig skal ind til Food Champions Rewards'ne. Måske vi kunne få en walkout her, det ville ikke være dumt i hvert fald, det er en walkout, kan jeg se. Spørgsmålet er, om det bliver noget godt, det bliver Slovenien centerback, men hvad? Nå, det bliver, hvad nu han hedder, er det Skriniar, han hedder? Fra Inter, 86 rated der. Ja, okay. Det var ikke, man håber på, det er noget lidt bedre, når det er walkout, ikke? Jeg vil sige, det er fornuftigt nok kort, men jeg tror ikke engang, han går for noget overhovedet. Det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt, han går ikke for noget, fordi han er untradable. Men altså, bare lige for hurtigt at se ad alligevel. Han, ja, okay, måske en 20k. Så det er da noget, I guess, men stadigvæk. Så jeg sagde Slovenien før, sorry, det var Slovakiet. Ellers er der en Kai. Selvfølgelig Chelsea-legende i kongen af Premier League. Ellers, nej, ikke noget specielt. Og så har vi den sidste her. 50k-pakken igen, inden vi hopper ind til der, hvor det trods alt bliver en lille smule sjovere. Lad os se, om det kunne blive en walkout. Det kan desværre ikke bare et board nøjes med fra Tyrkiet, var det oven i købet. Hvad fanden kan det egentlig være? Çalhanoğlu måske? Det blev så... Okay, det blev en inform. Ham som... Well, ham som han fik før os, så...
Han kan ryge ned på Kviksal, fordi ja, man kan ikke rigtig bytte ham ud, når han er untradeable. Men nu er det heldigvis også blevet overstået. Lad os bare komme til det sjove. Altså, hey, lad os lade være med at spille tid på alt det andet der. Elite 1 Rewards, mine damer og herrer. Stort tillykke selvfølgelig til Mathias for det flotte resultat. Og ikke mindst, altså, keep it up. Altså, det er fandme i orden, det der. Rewardsen snakker selvfølgelig for sig selv. Der er ikke nogen grund til at gå igennem. I ved, hvad, ja, I ved efterhånden godt, hvad det indebærer. Der er selvfølgelig de tre første player picks, vi skal have lavet. Som forhåbentlig den her gang, den her uge, ikke er bugget. Please. Ja, godt, tak. Hoppe ud i den første her, og det bliver altså en, der er en Cedigo, der er en James Madison. Cito, sygt nok CB-kortet, altså i forhold til, han er sgu normalt venstre midt, mener jeg, det er. Cedigo siger han, Mathias, at vi tager her, det kan jeg egentlig også godt forstå. James Madisons kort er måske ikke lige helt på toppen der, Cedigo er bare en højt rated, kan man sige, så det er jo så nemt. Næste kort her, igen en Madison. Corona er der over på højre bakken også faktisk, okay. Med 70 i defending som 44-rated, yes. Og så Ynal igen for sådan tredje gang nu. Ja, det bliver Corona, siger han. Okay, jeg havde måske taget en James Madison, men fair play, det må han selvfølgelig selv om. Og så har vi altså den sidste spiller her, come on. Giv os lige et eller andet godt at runde af på her. Ey, en Nicola Pepe. Let's fucking go, det er vildt. Det, okay, det kan godt være, at han skriver selvfølgelig også Pepe til mig her. Ah, surprise, surprise. Jeg vil sige, er han egentlig den næstbedste, man kan få måske efter Varane? Er der en, jeg mangler nu? Fordi han er vel en, at man hellere have Pepe end for eksempel sådan en som Immobile og Citigo og sådan noget der. Hey, altså, I'll fucking take it. Og så har vi selvfølgelig de fire pakker, vi skal have åbnet her. Intet mindre, intet ringere end det. Overhovedet 200 kopeks, vi ligger ud med. Starter med den første her, og det bliver en workout, okay. Så langt så godt. Det her må så være Slovenien. Er vi enige om, at nu, ja, det er Slovenien. Fordi først sagde jeg Slovakiet. Eller først sagde jeg Slovenien, hvor det var Slovakiet. Det der, det er Slovenien. Det kan vi hurtigt blive enige om. Også fordi Sjovnik, det er Danovic, jeg ved, han spiller der. Okay, nu kunne jeg det mest at se forskellen. Hey, jeg lærer, hva'? Og der ligger, wow, hey, okay, what? Hvad er det for en pack, det her? Dude. Okay, det er jo før. Han er nødvendigvis Umtiti. Jeg ved ikke, om han går for noget ved det. Jeg ved, at jeg gik for sådan okay, før han sådan, de, okay, udover det, er det sådan en højt rated spiller, Hamsik selvfølgelig. Hvad hedder det? Nogle højt rated spillere, Rüdiger, der er Wings i, hvad hedder det, Champions League. Det er fandme ikke dårligt, det der. Det er faktisk en overraskende god pack. Altså, hey, i forhold til, at det der, det bare var den første 100k pack, så var det faktisk en rimelig fornuftig start. Lad os se, om I kan keep it up. Med det næste her, kan det blive en workout igen? Det kunne det desværre ikke, bare et board. Okay, ja, vi skipper bare lidt igen videre, det gider ikke at sidde og spille vores tid på. Og det bliver, hey, wow, går Sancho stadigvæk for noget? Nej, han går engang, what, er han så billig, Sancho? Det skulle da være vildt nok kort, han har alligevel. Han var inform for, var det sidste eller forrige uge, han var inform? Så, okay, han går ikke rigtig sådan, wow, jeg var virkelig først sådan, wow, men... Ja, hey, der er to fremtidige Chelsea-spillere i den pack her. Ake og Jadon Sancho. I wish. Please, Sancho, please kom til klubben. Please, vi har brug for dig. Og så er vi kommet til det, mine damer her. Den første af de her Premium Team of the Week pakker her igen. Tre informs, der er to af dem selvfølgelig. Please, ikke skam os her, EA. Det alt, vi vil se, det er en Varane. Vi vil se en Varane. Vi skal have den her. Det er ikke engang en walkout, dude. Oh, shit. Det er Italiens centerback. Det er bare ikke Chris Gito, vi får i den første. Okay. Ja. Det var en forfærdelig start. Og en Ricardo Horta Wells. Uff. Den er ikke god. Men hey, det betyder, at det kun kan gå op herfra. Right? EA, jeg har lige bedt jer meget pænt om lige før, ikke at skame os. Jeg vil ikke ned på knæ for jer, men det er lige før, jeg er nødt til det. Bare i det mindste en workout. Okay, det er en workout, så langt så godt, det er Argentina. Wait, what? COM, hey, det er Papu Gomez. Er det egentlig ikke okay, han er surfish, ved han ikke? Det er okay. Ja. Er det egentlig ikke decent? Er det egentlig ikke rimelig decent? Fordi det er faktisk et vanvittigt godt kort, han har. Spørgsmålet er bare, jeg tror grund til, at det måske går for så meget, det er fordi, det, ja, det ser af. Hvis det der var i Premier League, han havde været vanvittigt dyr. Det kan være, der ligger sådan noget godt, måske en dag. Okay, der er en Deulofeu, der er en Chris Gito. Det kunne være, der har lagt en Pepe ind under, for eksempel. Det havde ikke været dumt. En Deulofeu, okay, Chris Gito, ja.
Altså, hey, han går alligevel for 82k, der putter 84k. Han går i hvert fald for de 85k, cirka. Det er faktisk rimelig decent. Det var altså derfor, at den her omgang af Food Champions Rewards fra Mathias her. Der kommer flere rewards ud på kanalen i morgen, fordi jeg skal have optaget med to flere endnu. Så der kommer faktisk hele to gange Food Champions Rewards ud i samme video på kanalen i morgen. Så det kan I se frem til, hvis I ikke kan få nok af de her Food Champions Rewards. I hvert fald håber, at det kan blive bare mindst lige så godt som det her, fordi det her, det var faktisk rimelig vildt. Igen, stort skud til Mathias for at lade mig åbne hans rewards. Der er selvfølgelig, som altid, link til hans Twitter nede i beskrivelsen, så gå endelig ind og smid et follow fra mig af. Og det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi I er det som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.